står til, den har vi holdt i forretningen, eller? Ja. Hvor mange skal I bruge? Ja, man kan få nok jo, men... Nå, så er de nu fundet på i fjollehoved. Vi skal jo se på sagerne, ja. Det er der falder brand her, jo. Ja, fanden det er så travlt. Sådan en. Så fejrer lige det. Sådan en lille en. Ja. Det er da sådan en, vi skal have. Jeg har lige... Fernamenta. Det er Fernamenta, så... Nej, vi skal da have en Fernamenta. Fernamenta, den står herovre. Det er rent Skal jeg tage med fodboldklubben? Ja, det er rent. Vi skal i IKEA. Vi skal i IKEA. For fanden. Og nærmere sætter hun på tøjet. Nu skal jeg se. Hvad er Arne? Ulrik? Ja. Nu kan de vende sig ind i ugen, så kan Ja, de. det kan de. Ja. Skal de få. De beder om det, du. Skal de få køllen? Det kan de. Ja, så står jeg så her foran min nye bog, og så får jeg at vide, at man skal præsentere sig. Og det synes jeg fandme er noget pjat. Alle her i Marstal, de ved sgu da, hvem jeg er. Altså, jeg går jo under navnet af Ulrik den Store. Og det har jo sådan flere, dobbeltbetydninger, kan man vist godt kalde det. Altså, det er både på grund af den store. Så er det jo, at jeg jo har været direktør for Ærøs største firma. Ja, der var 400 ansatte. Og nu er jeg så blevet førtidspensionist, men altså, det var jo på grund af en fejloperation nede i Thailand. Men altså, så alle her i Marstal, de ved, hvem jeg er. Det er jo rigtig en stor. Men altså, lige mellem os sagt, det er jo sådan, at Arne her vil nok sige, at der har sgu aldrig været et firma herovre på Ærø med 400 ansatte. Han er hamrende dement. Han kan ikke huske, hvad han har fået i går til middag. Så I skal ikke tro på en skive, Arne han siger. Ja, jeg hedder Arne. Jeg er født og opvokset i Marstal, og jeg er sådan slut 50'erne. Alderen det er jo noget, vi går og skilder med, men jeg er med her i dag, fordi sådan set er det noget for mig at rejse, for jeg har rejst i hele mit liv. Jeg har været ombord på mange krigsskiver, jeg har været meget. Lige nu er det hjemmeværn, som har min ydelse og får min hjælp. Men vi er jo på vej til IKEA, og jeg skal rejse sammen med Ulrik. Ulrik, han er min, som de gør i dag, bedste ven. Jeg ved nok, at Ulrik, han lige har fortalt, at han har købt den jolle derhenne med påhængsmoserne. Det er bare løgn. Det er bare løgn. Det er sådan noget, han siger hele tiden, og det bliver jeg nødt til, når vi skal få en. Jeg vil være med til det løgnhistorie der. Men der er hun. Der er jo aktier jo. Med til noget lignende. Det her, det gør jeg kraftigt ikke. Du er nødt til at køre ind til IKEA. Han er pissfuld. Sådan, den gik jo som det skulle. Sådan. Så er den parkeret. Ja. Jeg tror, jeg går på lokum. Ulrik. Jo.
underbukser og alting. For fanden, der er Arne nu svineri, hvor det var her. Du kommer jo til at stinke langt væk for fanden. Der gør vi med damerne og alt muligt, når du lugter af gammel møg. Det vil jo røven Arne for fanden. Ja, så kan jeg det. Jamen det er jeg fuldstændig. Ja, fandme, så kan jeg det.